til dem af der ikke bruger DSB så tit. Tillykke. Nej, men det er sindssygt træls at køre med DSB, og det ved jeg da godt. Det har man jo altid sagt. Men det er så ikke ligesom i gamle dage, hvor det var sådan almindelig, hvad skal man sige, hår i næsen træls. Altså den dag i dag, det er sådan lidt mere som at gå ind på et offentligt toilet og sætte sig på et lunt bræt træls. Man er så splittet, det er så rart, men også så forkert. Jeg kan give et eksempel på det. Hvis man nu skal fra København til Aarhus, så kan man købe en billet. Den koster 400 kroner. Så kan du sætte dig ind i et tog, vente på, at der kommer en fremmed mand hen og siger, jeg tror måske, du har sat dig på mit sæde. Den skal jeg da lige her igen. Jeg har lige betalt 400 kroner. Følger der ikke noget sæde med? Nej, der følger ikke noget sæde med. Følger der ikke noget sæde med? Nej, der følger ikke noget sæde med. Følger der ikke noget sæde med? Nej, der følger ikke noget sæde med. Der følger ikke noget sæde med. Nu siger jeg bare lige hurtigt noget. Når man køber en flybillet, så følger der et sæde med. Når man køber en biografbillet, så følger der et sæde med. Når man køber et WC, så følger der ikke noget sæde med. Men det er da også lavet til lort, ligesom DSB. Jamen. Men det synes jeg lidt, det er. Jeg er ikke sikker på, hvad det er, vi betaler for. 400 kroner, de har jo fjernet alt. Salgsvogn er væk. Du kan ikke få noget at spise. Automaterne med vandflasker er væk. Du kan ikke få noget at drikke. Du kan ikke engang få kaffe. Så slår det mig. Hvad nu hvis man en dag vil køre med toget fra København til Aalborg? Det er en tur, der kan tage op til 6 timer. Det er 6 timer uden mad og drikke. Der er jo tale om fængselslignende tilstande. Eller er der? Jeg har undersøgt sagen, og jeg tænkte, vi lige kunne sammenligne med forholdene, man har i fængsler, ifølge brochuren, man får med, hvis man skal i fængsel. Har du den brochure, Mark? Jeg kommer simpelthen fra Horsens. Man får den i dåbsgave. Jeg læser bare lige op. Punkt 16. Mad og drikke. Du får tilbudt mad og drikke 3 gange dagligt af arresthuset. I mellemliggende perioder kan man i fængslets kiosk købe aviser, tobak, sandwiches, chips, slik med mere. Med mere! Med mere! Det er fængslerne, hvor vi sætter kriminelle mennesker inden fængsler. Kriminelle mennesker har simpelthen bedre forhold end uskyldige mennesker, der pendler med DSB fra København til Aalborg. Jamen DSB, vil du da modtage min fuckfinger? Men hov, hvor er fuckfingeren henne? Ja, den er jo forsinket på grund af sporarbejde.